Jeg har prøvet det her rollespil, og jeg synes, det gik rigtig godt. Men det var hårdt, på grund af, jeg kom altid i tanke på, om det her det var virkelighed, eller var det bare et rollespil. Man kommer til at tænke på virkeligheden rigtig meget. Men prøv at tænke, hvis det her det var virkelighed og ikke et rollespil. Hvordan vil jeg gerne have det? Det var faktisk hårdt, at hvis jeg skulle opleve, at min far og min mor er skilt, og jeg skal vælge mellem de her to, hvem jeg vil gerne leve med. Og at jeg skulle arbejde, når jeg var 9 år. Det var faktisk rigtig svært at tænke på, og jeg ikke fik lov til at gå i skole. Og at være børnesoldat, når jeg var kun 9 år, og gå i krig med andre. Og skyde en, som jeg ikke vil skyde. Skyde en, der har været sammen med mig hele tiden. Det var rigtig hårdt at tænke på det. Og skolen. Hvis der var noget, der hedder fattigdom, og en ikke havde råd til at tage ud med på en tur, som der var planlagt i 1,5 år, og ikke fik lov til det. Det var faktisk rigtig hårdt at tænke på fattigdom der. Tror du, vi har fattigdom i Danmark? Ja, det har vi. Men det betyder ikke, at man er fattigdom så meget til at gå ud af tænke. Selvfølgelig er der det, men der er ikke så mange børn, der gør det her. Hvad synes du er det vigtigste for børn i Danmark? At de skal have ret til at gå i skole og få sig et uddannelse og ikke arbejde eller blive solgt, som der var i det her rollespil. Hvad er det vigtigste for dig i forhold til børnens rettigheder? At jeg går i skole, og jeg får et uddannelse, og jeg har selv valgt at gå i skole. Og så er det mig selv, der når derovre. Altså det er ikke bare en, der kommer og putter mig i skole eller giver mig bare et uddannelse, som jeg ikke vil have. Det er mig, der har gået i skole i så mange år, og det er mig, der har fået den uddannelse, jeg selv har valgt. Super flot. Tak for det. Jeg hedder Kauta, og jeg er 13 år, og jeg synes, det har været rigtig sjovt. Vi har lært alt muligt om børns rettigheder, og hvordan det er at være børnesoldat, og hvordan det er at have nogle forældre, der er blevet skilt, og man skal vælge, om man vil det ene eller det andet. Og så den der at være soldat og miste sin fod på et sekund. Hvad synes du er det vigtigste at gøre noget ved i verden? Det er, at man giver børn rettighed til at vælge. Og hvad hedder I? Jeg hedder Ifra, og jeg er 13 år. Jeg hedder Dygo, og jeg er 13 år. Mm. Ja, hvor går I i skole hen? Klostervinget. Klostervinget. Hvor hen? I Østerbro. I Østerbro? Ja. Hvordan er der at bo på Østerbro som barn? Vi bor ikke i Østerbro, vi bor selv ved Nørrebro, ikke? Men skolen på Nørrebro? Okay. Hvordan er der at bo på Nørrebro som barn? Faktisk ikke så godt, men vi synes heller ikke så dårligt om det, fordi politiet render rundt frem og tilbage hele tiden, og der er tit ballade derhenne. Men nu når vi også er vant til at bo der, så er det godt. Er det rigtigt? Ja, det er ikke sådan så værd, som alle tror. Ligesom en almindelig by. Så det er ikke så farligt, som man hører om det i fjernsynet? Nej, der er folk, de overdrev rigtig meget noget med, okay. Jo, det, der er hele tiden. Okay, der er ballade, ikke? Men sådan ikke sådan overdrevet. Ja, jeg oplever for eksempel heller ikke så meget ballade. Ja, det gør jeg heller ikke. Oplever I, at I har rettigheder i jeres hverdag? Ja. Sådan okay rettigheder. Hvad kan I komme i tanke om, at I har ret til, som I får i hverdagen? Vi skal jo gå i skole, så det er ikke rigtig noget, vi bestemmer. Er det ikke en eksempel? Nej, det er rigtigt nok. I skal gå i skole. Og det er ikke noget, vi bestemmer. Men jeres ret er faktisk også, at samtidig med at gå i skole, så skal I også have ret til fritid. Men det er også vores fordel, fordi vi får en uddannelse, og vi vil også gerne have en uddannelse. Ja. Det og vi får også børnepenge. Ja. Nu har jeg været på rollespil i dag. Hvordan har det været? Det har været rigtig sjovt.
Det har også været rigtig lærerigt. Ja. Vi har lært rigtig meget. Sådan noget. Vi vidste ikke, at der skete så meget. Okay, vi vidste godt, ikke, men vi vidste ikke, sådan, hvordan det var at sætte sig selv i den rolle. At ens forældre ikke er der. Og man ikke har råd til at tage på nogle ture sammen med klassen. Ja. Og man er en soldat. Soldat som barn, altså som 9 år i 12 år. 13 år. Det er ikke noget, vi sådan møder mere altså her i Danmark. Vi ser ikke nogle rigtig små soldater. Mm-hmm. Så man kan godt sige, det er sådan noget slaver, ligesom at være slaver for nogen. Kan I forestille jer, at de findes ude i verden? Det findes for eksempel ja, i vores land. Ja, ja, det findes rundt omkring i vores land, men vi har aldrig sådan selv os. Vi har altid sådan haft det godt. Og sådan noget. Jeg har ikke rigtig skulle behøve at gøre noget. Skulle blive tvunget til at gøre noget. Altså, jeg har aldrig blevet tvunget til at gøre noget, jeg ikke vil. Eller noget. Du har aldrig blevet tvunget til at gøre noget, du ikke vil? Ja, sådan ligesom soldat eller minearbejder, fabriksarbejder. Man har jo altid valgt. Sådan et rollespil. Hvorfor er det rigtig godt at lave rollespil? Fordi så kan man se, altså, hvordan andre børn har det. Altså nu, når vi arbejdede, lavede rollespil med det der arbejde, så kunne man se, hvordan de andre børn havde det i virkeligheden. Det der, det var bare nogle sådan sande, tror jeg, et eller andet, vi bærte, men i virkeligheden, så er der, jeg ved ikke, kemikalier i, som er tunge. Og så vi fik selv ondt i armet at bære sådan nogle der. Hvordan har de mundt det? Altså, man lærer noget ud fra det. Ja, man lærer at sætte sig ind i andres roller. Præcis. Også hvis man... Også, ja, det er bare det, man skal lære i hverdagen. Altså, man kommer på skænds med en person, så kan man se det fra forskellige synsvinkler. Tusind tak. Mange tak.